Jeg hedder Jan, jeg er 61 år, jeg har muskelsvind SMA 2, og jeg har siddet i kørestol siden jeg var 10 år. Da jeg var 17 år, kom jeg i elektrisk kørestol, og jeg er uddannet på RUC i kommunikation og har levet det meste af mit liv som journalist, enten selvstændig eller i et job. Fra 2008 var jeg i Socialstyrelsen og til 2012. I dag arbejder jeg på en skole for børn med handicap i Ringsted, hvor jeg er 8 timer om ugen i flexjob som kommunikationsmedarbejder. Jeg har været med i bestyrelsen i Muskelsvindfonden siden 2008 og har siddet i bestyrelsen lige siden. Mine erfaringer har jeg fra blandt andet byrådsarbejde i Ringsted Kommune, hvor jeg har siddet i byrådet de sidste 14 år. Det giver mig politisk erfaring, det giver mig erfaring i, hvordan en kommune virker, og det er det, vi har brug for i Muskelsvindfonden. Min fornemmeste opgave som formand vil være at være med til at føre handicappolitik frem, og jeg skal ikke være virksomhedsleder. Jeg skal være den, der kan drive handicappolitikken og være med til at sikre, at vi har et økonomisk grundlag, der gør, at vi forbliver uafhængige og hele tiden tænker nyt.